I den her kursusgang skal vi have et sprog, hvor vi kan tale om parametermekanismer. Og det sprog, jeg vil hive fat i, er det, jeg kalder for bump. Og det er næsten magen til det sprog, vi så på sidste kursusgang med bip. Men bump, det er bip udvidet med parametre. Den abstrakte syntaks, den har vi her. Og vi har fuldstændig de samme syntaktiske kategorier som sidst. Vi har numeraler, variabler, aritmetiske udtryk, booleansk udtryk, kommandoer, erklæringer af variabler, erklæringer af procedurer og procedurenavne. Og næsten alting er som før. Der er to forskelle. Den ene, det er, hvordan vi nu kan erklære procedurer. Procedureerklæringer, de har nu en parameter med. Proc P X SS, så kan der komme flere procedureerklæringer, eller ingenting. Det her er det, vi kalder for den formelle parameter. Men fordi vi har med procedurer med parametre at gøre, så skal vi selvfølgelig også kalde vores procedurer med parametre. Så den her call P, den skal ændres. Så call P skal nu se ud som følger, at P har en parameter. I den første udgave, hvor jeg taler om call by reference, der er min aktuelle parameter, y her er en aktuel parameter. Det er en variabel. Og i de andre udgaver kan den aktuelle parameter være et vilkårligt aritmetisk udtryk. I den første udgave, så bliver det aktuelle parameter, der er variabler. Så lad os lige se på tegningen fra sidst, der fortalte os om Environment Store-modellen. Den har vi herunder. Environment Store-modellen, den beskriver variabelbindinger ved hjælp af to funktioner. Den ene funktion, det er vores variable environment, og den anden, det er vores store. Vi antager, at vi har en mængde af variabler, en mængde af lokationer, som vi kan tænke på som adresser. Variable environment fortæller så for hver enkelt variabel, hvad for en adresse variablen bor på. Så her har vi, at x bor på L1, y bor på L2, z bor på L2. Vi har også en særlig peger, den der hedder next, som fortæller, hvad den næste ledige lokation er, og i det her tilfælde, så er det L3. Environment Store-modellen får vi vældig meget glæde af i dag, fordi den gør det muligt at sige, at to variabler kan deles om en adresse. Her er det y og z. Den anden komponent i Environment Store-modellen, det er store. Og store fortæller os, om man så må sige, hvad der står på de enkelte lokationer. Her kan vi se, at i lokationen L1, eller adressen L1, der står der 17, og i adressen L2, der står der 484.000. Hvad er et variable environment? Jo, det er en funktion. Hernede kan vi se, at det er en funktion fra mængden variabel forenet med next til lokationer. Det er en partiel funktion. Det kan vi se af den her sjove pil, fordi det ikke er nødvendigt, at hver eneste variabel i hele verden skal have tildelt en lokation. Det er kun de faktisk forekommende variabler, vi er interesseret i. Tilsvarende er større en funktion fra mængden af lokationer til mængden af værdier, som her er hele tal. Og også store er en partiel funktion, fordi det behøver jo heller ikke at være sådan, at hver eneste lokation i hele verden skal have sig en værdi. Det er kun de lokationer, vi rent faktisk bruger. Mange ude i skoven kommer til at forveksle det her med det her, men det her, det er mængden af alle de mulige variable environments, der er i hele verden, og det her, det er mængden af alle de store, som man nogensinde vil kunne forestille sig. Det er ikke det samme som det her. Men det er en Environment Store-model. I alle de tre tilfælde, som vi betragter dagens kursusgang, der får vi også brug for procedure environments. Men procedure environments er en lille smule anderledes, end de var i sidste kursusgang. Fordi hvad skal jeg have at vide, når jeg slår op i et procedure environment? Under et procedurenavn? Ja, det afhænger selvfølgelig af, hvad for nogle scope-regler jeg bruger. Hvad skal jeg have med hjem? Jeg skal i hvert fald have procedurens krop med hjem.
Men lad os antage fuldt statiske skovbriller. Det er alligevel også dem, der er pænest, hvis man spørger mig. Vi antager fuldt statiske skovbriller. Så hvis vi har fuldt statiske skovbriller, hvad skal man så huske mere? Jo, vi skal huske variable environmentet, da P blev erklæret. Og vi skal huske procedure environmentet, da P blev erklæret. Så det her, det var de environments, der galt. Da P blev erklæret. Men nu er det jo også en verden med parametermekanismer, så der er lige en ting mere, vi skal huske. Vi skal huske navnet på den formelle parameter. Så vi skal også lige huske, hvad den formelle parameter hed. Fordi når vi kalder proceduren, så skal x jo på en eller anden måde associeres med den aktuelle parameter. Men hvordan vi gør det, det kommer vi til. Så sådan ser procedure-environments ud. Så mængden af procedure-environments store NFP, det er mængden af partielle funktioner og procedurenavne til sådan nogle fire tupler her. Så det er elementer i kom, kryds var, kryds nv, kryds np. Og ligesom sidst, så ser vi, at det er en sjov måde, vi definerer np på, fordi np optræder også på højre siden af definitionen. Det er en rekursiv definition. Kan vi leve med det? Ja, det kan vi godt. Der er noget matematik bagved, som jeg ikke vil komme ind på her. Der er også en ting mere, vi skal huske, det er, hvordan samler vi procedure-environments op? Jo, det gør jeg ved at udføre en procedure-erklæring. Og det vil jeg beskrive nu. Uanset hvad for en slags procedure vi har, hvad for en parametermekanisme vi er fat i, så ser vores procedure-erklæring ud på samme måde. Proc p x SS, DB, eller ingenting. Så vi skal samle de her informationer op for hver enkelt procedure, og transitioner, de er stadigvæk på formen. En procedureerklæring. Og et procedure-environment giver mig et nyt procedure-environment. Og alt det skal jeg lave relativt til et variable-environment, fordi det variable-environment skal jeg også have med. Jeg har jo statiske skovbriller. Jeg har to transitionsregler. Den ene, det er den nemme. Nemlig, hvad sker der ved at udføre den tomme erklæring? Der sker ingen verdens ting. Hvis jeg har den tomme procedure-erklæring, hvad gør det så ved NFP? Ingen verdens ting. Hvis jeg rent faktisk har en procedureerklæring, som ikke er tom, hvad sker der så? Lad os prøve at se. Jeg har NV, og så har jeg proc p x ss, og så er der flere procedureerklæringer, og jeg har et procedureenvironment NFP. Hvad for et procedureenvironment får jeg ud af udføre den her sammensatte procedureerklæring? Jo, jeg får det ud af det, som jeg får ved at udføre de resterende procedureerklæringer i DP i et procedureenvironment, hvor jeg nu har associeret P med noget, nemlig kroppen. Den der, den formelle parameter X. Variable environment på erklæringstidspunktet. Og procedure environment på erklæringstidspunktet. Sådan der. Så alt det, hvis jeg kender det, og så erklærer jeg resterende procedure, det er så fået ud af det. Det er en p-mærke. Det er resultatet af at udføre hele erklæringen. Så sådan ser procedureerklæringer ud. Og de her regler, de er fælles for alle tre parametermekanismer. Forskellen ligger i, hvordan jeg beskriver kalv.